sammen, velkommen til, og det her video, så der kører så har jeg mega meget nerver på lige nu, og det er fordi, vi skal lave et pink trailer, så vi kan måske få en Hyperbeast eller en fucking Neon Rider. Og du har rigtig en inventory, hvis du får en Neon Rider. Det kan man vel sige. Øj, det kunne være sjovt, mand. Fuck, det kunne Ja, være og han sjovt. har nogle venner med. Vi gør det simpelthen sådan, at jeg har som sagt nogle venner med, og så har jeg så lavet skærmdeling. Så fortsæt, og så streg det helt over. Helt fuldstændig. Så når jeg så kommer op, så kigger jeg ikke på min skærm, og så siger de så, hvad jeg har fået. Og Ja. I kan jo så selvfølgelig se det. Og se, baby. Du er helt fuldstændig, Og vi Olli. er fuldstændig commentary. Olli, helt. Olli, man kan stadig se det. Du er please game. Hallo, Olli, streg det mere over. Meget mere. Eller skal please game. Streg det lige helt over, så man overhovedet ikke kan se teksten der. Og så skrive... Så længere hen. Og så skrive... Og så skrive crazy the... Og skrive the crazy... DCT. Du mener T. Ja, TCT. Hype. What? Hype. Nå, Kom nu bare. Er I Og så klar, gutter? Er I klar? indsat, og så læg dig ned i din seng. nu kan du ikke stoppe det. Jo, du kan det nu. Okay, man får en næren. Nej! Nej! Hvorfor fik han ikke sin Neon Rider? Det får han ikke. Hvis der var en tid, så gå til crash, så han ikke når at få den. Prøv lige at kigge, hvad den går for. Kig lige, hvad den går for. Olli! Olli, kig lige, hvad den går for. Så siger han, 20 euro. Nå! What? Overdrevet reaktion! Jeg var så fucking bange for at gøre det! Sofia, kom lige! Sofia! Yes! Sådan! Jeg lavede sådan en trailer-kontrakt i et spil i går. Så tjente 30 euro, så jeg kan fucking 18 euro hjem. Sådan, Gaben! Ja. Fordi nu er du med en YouTube-video. Olli, du skulle få den Neon Rider. Skal vi smide ud? Okay, ses, jeg skrider. Olli, vis den endgame for helvede. Må jeg godt komme tilbage nu? Nej, skrid mig. Okay, fint nok. Ej, kom. Kom så, Axel, vi er allerede savnet dig. Hvad med nu? Kom, mate. Det bliver fandme en lang recording, det her. Ja, hallo, Olli. Hvad fuck er... Nå, Du må Olli. hellere stoppe recording. Tak fordi så alle sammen. Nu har jeg sådan en lækker basse her, men bøsser. Ej, okay, det er sjovt. Sådan.